Halløj, så YouTube. Halløj, YouTube. Det er Rico her Det er Mikkel her. fra ROGM Gameplay. Og vi Ja. har så fået vores egen server, som Ja. er en faction survival Server. med spawn her. Og så er der 2 sekunder. Der vandrer lige lidt rundt her. Derovre er der en arena. Og så er der Warzone og Safe Zone på. Vi skal nok vise jer det hele. Bare vent, vi kan ned til Og slutningen. så er der nogle forskellige plugins på. Og hvad hedder det, når det er man skal til spawn, så 2 sekunder, så skriver man skråstreg 6 spawn og spawn, sådan der skal man skrive det. Så kommer man op til spawn. Så er der nogle regler, skal man læse. Ja, for hvis man ikke kan det, ikke, Rico, hvad sker der så? Så kommer man ned i en quiz, og den vælger jeg så ikke at vise, fordi så ved I hvor det er henne. Ja. Ha. Så ja, så går vi lige tilbage. Så er der en warp spawn. Den kommer man så herned foran, i stedet for at man skal gå igennem den der labyrint hele tiden. Herover er der sådan nogle regler igen. Og herover er der warps. Så kan man komme til arena og Hvor er du? Nå, du er nede ved svampen, eller? Nå, du er derovre. så Rico! admin shoppen, den har vi til gengæld ikke fået op endnu. Hej med. Den har vi til gengæld ikke fået op endnu, fordi der skal vi have database på vores server, og den koster 7 et eller andet om måneden, og den skal Vi vi skal så. nok, vi skal nok få den på, men det bliver ikke lige med det samme, så. Ja. Og så er der warps, så kommer man herhen. Ja, Mikkel. Og du skal vise, at du har på hovedet, ligesom mig. Se, Mikkel har en spawner på hovedet, og jeg har en Hokal. netherportal. Woo! Du. Og så er der noget der arena. Den kan I også lige få lov at se. Så spawner man her. Er det WAP Arena, eller? Og jeg kan se, der er blevet lavet en fail her, Mikkel. Nej. Lige se, der er 3 blocks her. Kommer der Jeg noget? er ikke lige for. Jeg kan ikke huske. Hvad kommer nu? Wow, chok. Se, Hvad? der er 3 blocks herover, obsidian. Og så er der 4 blocks herover. Men det retter vi lige på et andet tidspunkt. Så er der vores flotte arena, som vi har lavet ind i en NPC village. Så. Fordi vi ikke magtede at lave alle husene selv og sådan noget. Og så er der nogle lavapøler og nogle traps. Så er der nogle Ikke levers. vist nogle traps, nu. Nej. Jeg viser dem bare, hvor der er traps og sådan noget. Nej, det er jo ikke det sjove, hvis de kommer ind. Nej, men jeg viser ikke, hvad de gør. Hov, Og var det mig? det var så den arena, I kunne se over for spawn af, som jeg viste jer. Og så... Ja, den er meget grim udefra, men den er meget pæn indeni. Se, der er hemmelige kister heroppe. Ulala. Ja, og dem får I desværre ikke et kig i. Fordi det er til den første, der kommer Ej, op. undskyld. Det er til den første, der kommer herop og ind og kigger. Se, Rico, kig i kisten. Desværre, det må jeg ikke. Altså, nede i den sorte, det der hul. Den er flot. Ja, der er noget Vi lige. prøver at skrive skråstreg warps. Så kommer man hertil. Så der, hvis der man skriver warp admin shop. Og jeg skal lige se noget. Så er der warp shop. Nej, vent, Nej, copyright. Det er fordi, Nej, det er fordi du skal skrive det med stort A for admin shop. Så kommer man herhen. Tilkalde en admin og sådan noget. Og så er der donatorpriser og ranks. Så er der owner, mig og Mikkel. Så er der donators, og så er der donators priser. Det er godt nok lidt dyrt, Altså, men det er også pænt dyrt for serveren. vi kan jo egentlig godt sige reglerne, men I skal stadig læse dem, hvis I ikke... Vi kan jo godt læse reglerne op, men de skal stadig læse, når de kommer ind, jo. Nej, de læser dem bare, når det er, de kommer ind. Okay, det var bare Og så er der et jail her. Så pas på.
Skal vi vise dem den der fail, vi har lavet ved dem? Altså, det er ikke en udbrydningsfail, men... Ja, det kan vi godt. Altså, se, vise det er ikke den der. Se, der er en almindelig stone brick. Så der kommer en anden slags stone brick, og det er et stone brick monster æg. What the fuck? Det var ikke lige meningen, Det var vi ved ikke engang, hvad det er. Sådan helt, fordi der kommer ikke engang silverfish ud af. Jo, det er jo fordi det er i, hvad hedder det, safe zone, Mikkel, så kommer der jo ikke nogen monster. Nå, jeg troede bare ikke, de kunne komme ind i de der stone bricks der. Så kun det var sten og cobblestone. Så, det var en lille fail. Der er også vi har også en enchanting table her. Ja. It's beautiful. Skal vi give dem det der hint, vi gør med enchante? Eller Nej, det må de sgu selv finde ud af. Okay. Det ved jeg ikke, Og så er der lava her i midten. Pas på, for I kan godt gå igennem. det er, ja, skal vi vise den, prøv at vise den det der seje noget, man kan se monstrene. Ja, jeg tager lige... Ja, det kan vi vel godt. Så du... Gå helt op i toppen. Ja. Så kan du se dem. Kan du se nogle monstre herfra, eller skal jeg spawne nogen? Jeg kan ikke se nogen. Og kig over på mig. Hvor er... Hey, vent. Jeg kan lige, prøv at se her. Så tage min armor på. Ja. Man kan se armor. Ja, man kan se enchanted armor. Ja, kun enchanted. Ligesom min bue, mit sværd og min hakke. Det er mega smart. Ja, man kan også se mobs. De bliver helt røde ligesom mig. Ja. Da, prøv at se her, hvis nu lige... Vi prøver lige. Kan du se den? Ja, den kan jeg godt se. I den der, En ikke? spider, der døde den. Skide smart. Så, Yeah. når det er, man, hvad hedder det så, gennemført creasen, så kommer man så herud, og så kan man så vælge. Altså, herfra er det ikke en særlig svær quiz. Så kan I bare, I skal vælge, hvad for en der er den rigtige vej. Nu tager jeg så bare lige en. Og der er vand dernede, så lad være med at hoppe ud over. Og hvis vi får nogen klager for det, det skulle jeg så have et problem. Så vælge en anden server. Nej. Altså, og vi har de fleste plugins på. Vi har Faction. Ja. Vi har... Og hvis, og bare lige sådan, I se det. Hvis I hacker alt muligt, x-ray, vi kan se det. Og hvis I har et eller andet, I ikke burde have i jeres inventory, kan vi også se i jeres inventory, så skal I ikke prøve på det. Nej, det vil i hvert fald være lidt dumt. Lige meget hvad, altså, I får alligevel ikke noget ud af det, fordi I bliver bare bandet. Så det er jo Ja. sådan det, hvis I synes det var en god server, så det er jo dumt at gøre det. Ja. Og I må slet ikke spørge mod, OP, admin, game mode, så videre. Eller andet. Så får I har 3 chancer til, hvis I, altså i første gang, der er det bare at kigge i. Ja, næste gang så er det jail. Nej, første gang, der bliver man advaret, fordi hvis man nu ikke ved det, så er man dum nok til ikke at læse reglerne. Ja, okay. Så en dumme menneske skal jo have chance, Næste ikke? gang så er det kick. Nej, så er det jail. 10 minutter. Ja. Og Så er det tredje gang, så er det, så er det band. 10 minutter. Eller en dag. En dag. En dag, ikke? Og så hvis det Og så sker siger- igen, så er det perm band. Men så er I også dumme, hvis I er så dumme nok til at sige det. Ja. Og hvis I nu finder på et eller andet end bare lige at spørge om admins og sådan noget, ikke? Så Så er det stadigvæk får I det. ban, men så er det i ubestemt tid. Tempo, hvad I laver. Nu er der jo ikke så mange ting, man kan jo ikke lige frem. Du griefer, det må man ikke i en faction server, det må man godt. Så I det er den her ligefrem må det, man kan gerne i sige. hvert fald. Men til gengæld, man kan ikke tjekke i andres cheste. Man skal nakke dem først, så man kan Og så overclaim skal dem. man... Ja, det er det eneste. Det er det. Og bare lige så I ved det, man kan ikke springe sin T eller Nope. creeper kan Der ikke skal springe man i også først luften, så overclaim. Så I skal ikke være så bange for, men man kan stadig blive ramt af TNT og creeper, altså de giver stadig skade, men det blower ikke noget op, der er ikke nogen blocks, der går i stykker. Nope. Måske Det er utroligt så meget, jeg ikke lægger den her optagelse. Ja, hvor skal jeg tisse? Skal vi tisse, mand? Det er det, Tisse, mand. det, Ja, skal vi så ikke bare sige, at vi runder af for i dag? Og så, Jo, det... Bruger noget røven. og så kommer der nye updates. Røven! Ja, og så kan det være, at I kan være med i optagelserne, hvis I er heldige, er gode samaritanere. Ja. Så kan det være, at I bliver populære for os to. For mig og Rico, så kan I være med. Og lad være med at skrive jeres YouTube-link, når det er, vi optager. Ja. Ja. Eller bare inde på vi skal serveren, nok- faktisk. Ja.
Ja, når der selv når vi optager eller ej, men vi skal nok sige, når vi optager, så jeg ved det. Så står der med lille skrift, hvor det er serveren, der siger, Rico og Mikkel optager. Eller OGM optager. Ja, okay. Men ja, var det Ja, det? det skal vi vel sige. Det var- Alt herfra. Ja. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Var jeg okay? Fra RGM Game.